Nu vil vi gerne lave en beregning i TI. Der er to måder, man kan gøre det på. Så vi laver lige to. Vi deler siden op i to. I den ene side, der indsætter vi noter, og i den anden, der indsætter vi en beregning. Hvis vi har en note her, så kan vi lige skrive, hvordan indsætter man en beregning i TI. Det gør man ved, at hvis man har en Mac, så trykker man Command M, eller hvis man har en Windows, så trykker man Ctrl M. Og nu skal man så bare skrive sin beregning. Det kunne fx være 5 gange 5, så trykker man Enter, og så kommer resultatet frem. Hvis man har indsat en beregning, så behøver man ikke at trykke Command eller Ctrl M, så skriver man bare sin tal, 5 gange 5, og så trykker man Enter, og så kommer resultatet op.